altså Gotto, der skulle han have smidt puk noget før. Offside her, Steffen Frank står ind i zonen. To give him a penalty in game 7 for that kind of shit? You're yelling at me. I don't know what I do. Ja, lige den første omdiskuterede situation. Og med mindre Whalters ikke kan høre dommeren, så meget usportsligt. Og sendte pucken i mål. Så det var det, han gjorde. Præcis.